Jeg kommer nu! Vi sidder lige og spiser. Lad være med at blive ved med at banke på. Men kom der ind og få noget æd. Du har ingenting på din knap, mand. Kom ind i det sorte hul. Skal du få dig ordentligt fø? Her sætter ned. Hella, find noget mad til vores gæst. Alla. Så hvor kommer du fra? Jeg kommer ud fra gadene. Fra gaden. Hvad bestiller du her? Hvorfor banker du på min dør? Det er fordi, jeg ikke har noget mad. Jamen selvfølgelig, du er altid velkommen i mit krib. Det er okay. Er det sådan, jeg lige må låne toilettet? Selvfølgelig kan du låne vores toilet. Men du skal ikke skide for med mig, jeg har lige gjort det rent. Det er derovre. Ja, tak skal du have. Der kommer en her. Det var da utroligt, man kan da ikke have noget fred herhjemme. Se hvis det er ham. Hvad Sato, hvad var du nu? Jeg skal bare komme ind. Jamen så kom ind og sæt dig. Ja, okay. Kom ind og sæt dig ned. Ikke for tæt på min datter, jeg bliver sindssyg. Hvad bestiller du der? Kom bare for at se det. Du skal da ikke kigge på hende. Jeg vil godt se, hvad du laver med dine øjne. Du er da ikke god nok for hende. Du forstår det ikke. Min datter, hun skal da have noget godt. Hun skal da have noget godt kød. Hun skal da have noget godt. Hun skal da have en fremtid med nogle penge. Så vil jeg tage en uddannelse. Hvilken uddannelse vil du have? Du er ingenting. Jeg vil tage en uddannelse som læge. Som læge, hvor vil du tage en lægeuddannelse hen? De gider sgu da ikke tage sådan en dum hoved som dig. Jo, det vil. 7 år. Så 7 har jeg år? en rigtig uddannelse. Så det vil sige, at når du kommer tilbage til mig om 7 år, skal du have min datter. Du skal have min datter. Lad være med at kigge på ham. Det er lang tid, far. Det er 7 år. Det er i orden. Når du kommer tilbage, og du er helt i orden, du får din hat ligesom mig, du er en del af familien. Og nu, fisk ud af mit klip. Jeg kan da ikke se dig for dig om 7 år. Du finder selv ud. Far. Hvor fanden blev den hjemløse af det der utroligt som det skide? Der, mor. Hej. Kom ind for. Kan du huske mig? Nej. Hvem er du? Jamen, jeg er ven af din mand. Så, må jeg komme ind? Ja, det må du endelig gerne. Kom ind og få noget at spise, hvis du har lyst. Hvad? Lige pludselig, så faldt han ned på gulvet. Det er svært ved at trække vejret. Jeg satte mig ned på knæet til ham. Han kunne se, han var stået ind på ham. Han kunne ikke trække vejret. Jeg tog hans hånd og klemte den rigtig hårdt. Og lagde den på hans bryst. Og så stoppede hans hjerte med at slå. Vi savner ham rigtig meget. Hvad er der sket med din datter? Går du derop? Lad dig være med at bare banke på. Dumme tøs. Rød og habibhed. Vil du ikke gifte dig med mig, mand? Nej. Gå din vej. Hvad, mand? Jeg har fået penge i lommer og det hele. Præcis. Hvordan kan du ikke gifte dig med mig, mand? Nej, det skulle Snak til fornuft, mand. Han har en fremtid, min datter. Han er meget bedre end ham, den gamle, der bare stak af. Men jeg alligevel har Nej, ikke set til jeg ham. vil ikke have dig. Hvis du skal tage mig, mand. Jeg gider ikke have dig. Jeg forstår dig ikke. Hvorfor da ikke bare tage en, der kan brødføde dig resten af dit liv, Han er ikke Kasper. der kan lave dine børn? Han er ikke Kasper. Vi er da fuldstændig Jeg venter på ligeglade. Kasper. Jeg forstår dig ikke, min datter. Jeg forstår dig ikke. Jeg forstår det ikke. Hvorfor kan du ikke blive lidt normal?
lidt normalt op i hovedet, ligesom alle de andre. Bare respekter, hvad deres far siger. Jeg venter på Kasper. Vi skal i paradis. Kasper er død i mine øjne. Jamen, der har vi der jo. 7 dage efter. Ja, jeg kom tilbage. Uddannet som læge. Kunne du ej? Jo, jeg. Nice. Nu kan du endelig få min datter. Mange Du har der mange penge nu. Ja. Sæt dig ned. Du blev fucking sindssyg, mand. Giftes med dig, mand. Jo. Jeg venter på Kasper. I don't give a shit, man. Jeg vil fandme giftes med dig. Oh my fucking god, man. Jeg gider sgu da heller ikke se på dig, mand, der bare slog ham der skide Kasper ihjel, mand.